Sådan lyder basgangen til One More Night med Maroon 5 i det udvidede arrangement. Du starter på F på E-strengen i første bånd, og det skal kun have et slag. 1. Så skal du helt op i tredje bånd på A-strengen. Der sidder tonen C, og der skal du spille 2 ottendele, så den siger 2 og. Du kan vælge at spille det med pegefinger, hvis du synes det er nemmest, eller du kan spille det med lillefingeren. 2 og. Så skal du op på D-strengen, første bånd, og finde tonen S. Den skal have 2 slag. 1, 2. Så skal du på første bånd i A-strengen. Den skal også have 2 slag, der sidder BB. 1, 2. Og så er det forfra. 1, 2 og 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2 og 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så kan du den basgang.